kunne knæde den fordømte kælling. Det ved jeg, jeg kunne. Jeg kunne lave hende om til vælling. Lige nu, jeg kunne smadre hele spisestuen. Men er den betalt? Nej. Jeg kunne gå og råbe hele ugen. Det er for galt. Man kommer hjem, udkører deres ret, og tror, at middagsmaden står parat. Hvad er det første, som man ser på køkkenbordet? En seddel med de ord, jeg er ude med min mor. Jeg kunne knæde den fordømte kælling, som bare går en tur. Hvorfor skal jeg være den grimme ælling? Jeg er sur. Jeg kunne fandme blive så smad og rasende. Ja, jeg kunne, men hjælper det noget? Hun bliver bare ved at være fjæsende. Det dumme sviner er gået. Man pakke sine ting og skride. Nej, det styrter jo ned. Nå. Men hun fortjener selv at prøve at lide. Hun er led. Man kommer hjem, udkører der træt, og tror, at middagsmaden står parat. Hvem er så bare skreden i ud af døren og blæser på os, der slider og slås? Oh! Jeg kunne kvæle den fordømte kælling. Det dumme komfur. Nu det hendes tur til at tage tælling. Jeg er sur. Jeg kunne kvæle den fordømte kælling. Det er ikke ordet. Tænk dog, hvis jeg må sende syge melding i morgen ind til kontoret. For det er trods alt mig, der er manden. Og jeg er tolerant til hun styrer mig med stegepanden. Så blankant kommer man hjem, udkørt og træt, og tror, at middagsmaden står parat. Og bare finder sådan en seddel her på bordet. Hvad er det nu, der står? Nu er ude med min mor, men der står frisk smurt mad i køleskabet. Mit distron er grov. Jeg kunne kysse den fordømte kælling. Jeg er flov.